Hej, kendt for bekendt med SPX 200WP. Den her fuldtone her har en overraskende god bas. Det er jo noget, en fuldtone typisk ikke gør fantastisk godt. Men det gør den her. Den har en egen resonans helt nede på 36 Hz. Og den har en Q-værdi på 0,59. Det gør, at den er ideel til et lukket kabinet. Og hvor man virkelig kan forvente sig en tør og fed, fyldig bas. Og trods det, så går den alligevel op og rammer en 18 kHz på de her 8 tommer. Så det er en spændende fuldtone at høre på i forhold til så mange andre ved det, at den har noget bas. Det man godt kunne også jo, det er jo, at man laver et førsteordens filter i de helt høje toner og lærer eventuelt en superdiscant, sådan noget som et lille bånd, tage sig af det aller øverste. Følsomheden er også blevet begrænset en lille smule på grund af vægten til at så lave de dybe toner og give det noget substans i bunden. Det æder lidt energi, og derfor ligger den på 89 dB i følsomhed. Det er jo stadigvæk ikke elendigt, men nogle af de andre fuldtoner, vi har, ligger jo helt op i en 3-4-95 decibel. Og det er jo en hel del bedre, men det er jo så på bekostning af bassen. Så en spændende enhed at arbejde med, og hovsa, vi glemmer helt. Den er vandsikker, altså den er sikker over for vind og vejr. Det er gummiophæng, og det er polypropylen, og den er helt lukket herinde til ved viseren her. Det er det, man kalder for en viser, den her skål, der ligger inde i fuldtonen her. Så yes, en spændende enhed, synes jeg. Jeg har hørt den i aktion flere gange. Lyder rigtig med noget bass i, men ja, den skal have lidt mere gas end som for eksempel SPM 200X4 for os at spille højt. Ha' det kendt for bekendt, og kan det rigtig sjov med projekterne. Hej hej!